Jamen, vi kiggede selvfølgelig både på vuggestue og på dagpleje, og det, der tiltalte os meget, det var, at i dagplejen, der virkede det meget hjemligt. Det her med, at der ligesom er en erstatning for os som forældre, en anden forældre, kan man næsten sige, som vores barn får en tilknytning til. Jeg tror specielt for hvad hedder det, førstegangsforældre, der er man meget sårbar, der tænker man, det er jo det vigtigste i hele verden. Mm. Det er jo ens egen lille guldklump, og det er jo sådan, synes vi, meget op i tiden det her med at snakke om, hvor mange voksne er der til hver barn. Mm. Ja, nu ved jeg lige for øjeblikket, så kører dagplejen leg med sprog, med sprogkufferter, og altså, man prøver sådan at lave små skilte med barnets navn og lægge dem frem, sådan, så børnene til sidst genkender, hvordan navnet staves, så man vilkårligt sætter sig hen til sit eget navn, navneskilt og sådan nogle ting. Altså, der er mulighed for nogle læringsforløb, som jo altså bliver lejet ind. Det bliver en sådan naturlig del af hverdagen hen hos dagplejemoren, men de gør meget ud af det, synes jeg. Det synes jeg er rigtig, rigtig fint. Nogle fine initiativer, der er. En oplevelse, jeg finder rigtig fantastisk, vil jeg sige, er god, når jeg kommer over til vores dagplejemor Ellen, det er, at hun altid sætter sig ned på gulvet og siger velkommen og hej skat. Jeg glæder mig til i dag, eller hun kan finde på at sige, hvad skal vi lave i dag? Er du glad? Hvad har du sovet godt? Eller noget af den dur. Så man ved, når man går derfra, det der fortsætter op ad dagen på samme måde, som du selv ville have fortsat derhjemme. Og samtidig kan man også sige, at det er jo ikke fordi barnet, så man skal ikke være nervøs for i dagplejen, at jamen, lærer nu vores barn nu kun at omgås et andet barn eller to andre børn, fordi de ses jo stadig en gang om ugen. Er det sådan, at dagplejemøderne i området mødes i en legestue, og så er de jo nærmest ligesom i en vuggestue med en masse børn, der leger sammen, og barnet lærer andre dagplejemøder at kende. Og netop hvis vores egen dagplejemor, hun enten har ferie eller bliver syg, så kender Johannes andre dagplejemøder, og så kommer han på gæstevisit hos dem, og det er jo så ikke helt fremmede mennesker, han pludselig skal passe sig af, men netop nogen, som han allerede har et godt forhold til, og kan lege med nogle børn, som han allerede kender fra legestuen. Så der er stadig det der element af leg med en masse andre børn. Jeg synes ikke, at det bliver for småt, eller for, hvad skal man sige, ja, lukket om sig selv. Ja, jeg vil anbefale dagplejen for andre. Absolut af samme grund, som det vi valgte den for, det er jo, at man får et roligt barn hjem, man får et barn, der bliver set, man får et barn, som man ved, bliver aktiveret hele dagen, man tager på ture. Gør man flere gange om måneden. Vores Johannes er tit i Slovakiet eksempelvis. Så ja.